Hej med jer. I dag er vi en tur rundt i Esmark for at se, om stedet er noget for mig. Hej Tanja. Hej Louise. Hvad laver du ved Esmark? Jeg er ferierådgiver. Og hvad er du blevet bedre til, siden du startede? Jeg blev i hvert fald bedre til dansk. Nu er jeg jo ikke selv dansker. Men jeg blev også bedre til at bevare roen i stressende situationer. Hvad kan du bedst lide ved dit arbejde? Jeg elsker, når gæsten afhenter sine nøgler, og når man overrækker dem, så får man bare sådan et kæmpe smil tilbage. Hvis jeg skulle sige én ting, der er rigtig godt ved Esmark, så er det helt klart sammenholdet. Det er dejligt at komme ind til glade kollegaer, man kan have skøre og sjove samtaler med. Og derudover så er de altid rigtig hjælpsomme, og det sætter jeg rigtig stor pris på. Er du klar? Ja. Hvad laver du ved Esmark? Jeg rengør sommerhusene og gør dem klar til gæsterne. Hvad er en god Esmarker for dig? Det er en, som der er betænksom og hjælpsom og altid er godt humør. Hvad synes du, der er fedt ved dit arbejde? Det er, at jeg kan arbejde sammen med mine venner, og at jeg giver gæsterne en god start på ferien. Tak for hjælpen. Hej hej. Hej. Nu skal vi ind og sige hej til en servicetekniker og stille ham nogle spørgsmål. Så hvornår går du glad på arbejde, Sharif? Jamen, det gør jeg hver dag. Hvordan kan det være, du går glad på arbejde hver dag? Jamen, jeg møder ind til nogle dejlige kolleger, og jeg får lov til at gå ud og hjælpe gæster og give dem en god oplevelse. Fedt. Kunne du se dig selv ved Esmark om 5 år? Absolut. Men som servicetekniker, det ved jeg ikke. Tak for i dag, Sharif. Vi ses. Vi ses. Jeg er selv elev ved Esmark. Jeg så Esmark ved et job- og karrieremesse i Skjern, hvor jeg afleverede mit CV. Og det, jeg allerbedst at kunne lide, det er, at jeg får lov til at komme rundt i de forskellige afdelinger, se deres arbejdsgang, lære, hvad de laver, og så blive inspireret til, hvad jeg for eksempel kunne se mig selv i ved Esmark i fremtiden. Hej Trine. Hej. Trine, hvad laver du her ved Esmark? Jeg sidder i marketingsafdelingen og laver lidt forskellige opgaver, blandt andet noget SoMe-arbejde. Spændende. Jeg tænker på, ser du egentlig nogle af dine kollegaer i fritiden? Ja, det gør jeg faktisk ret ofte. Vi er blandt andet 10 stykker, der indimellem tager i sommerhus og har en overnatning der. Og så har jeg generelt bare fået nogle rigtig gode venner og veninder. Ej, hvor dejligt. Ja. Hvordan synes du, at Esmark adskiller sig fra andre virksomheder inden for turistbranchen? Jamen, grunden til, at jeg startede ved Esmark, det var blandt andet, fordi jeg havde en personlig relation hertil, så jeg havde fået et rigtig godt indblik i virksomheden. Og da jeg så startede her, der så jeg jo, hvor gode de var til at dyrke selve kollegafællesskabet ved fælles arrangementer og ture, og så kunne man bare tydeligt se, hvor godt de tog sig af hinanden her. Tak. Efter i dag har jeg virkelig fået øjnene op for, hvor god en arbejdsplads Esmark egentlig er, og det er uanset hvilken afdeling jeg har været i. Så hvis I også synes, Esmark lyder som en spændende arbejdsplads, så kan I gå ind på vores hjemmeside under job og læse mere.